Jeg tror desværre, at nogle virksomheder de fravælger seniorer i deres rekrutteringsproces, fordi de i bund og grund har alt for meget fokus på alder og alt for lidt fokus på kompetencer. Og så fokuserer man så heller ikke på den styrke, der er ved at have forskellighed i en virksomhed, mangfoldighed. Mange forskellige typer er jo med til at udvikle en virksomhed og en kultur.